Velkommen til en præsentation af, hvordan du producerer og udskriver adgangskoder til teoriundervisning.dk. Du starter med at gå ind på undervisningssystem.dk og logge dig ind på siden. Så finder du en menu, der hedder adgangskoder. Den klikker du på. På den første side, der har du en oversigt over de adgangskoder, som du har lavet inden for den periode, der står på skærmen. Du har mulighed for både at se de aktiverede adgangskoder og dem, som endnu ikke er blevet aktiveret. Det vil sige dem, der ikke er blevet brugt endnu af eleven. Du har mulighed for at oprette adgangskoder. Enten kan du udskrive, eller også kan du sende dem som e-mail, hvor du indtaster navn og e-mail osv. her og sender e-mail, og du kan også vælge at udskrive. Du kan så vælge antallet for, hvor mange du vil udskrive. Klik på udskriv og klik her. Og så udskriver den. Du har også mulighed for at hente det ned som et Excel-ark. Inde under indstillingerne, der har du mulighed for at lave dine egne tilføjelser. Det vil sige, at det velkomstbrev, som du udskriver på printeren eller sender til eleven, der vil der komme en tekst med, som du selv kan bestemme. For eksempel en reference til din egen hjemmeside. Selve adgangskoden er blevet renset for svære bogstaver, det vil sige bogstaver som et lille og et stort O og et 0. De tre kan være vanskelige at se forskel på, og derfor har vi renset dem helt ud af vores adgangskoder i det her nye system. Det samme kunne gøre sig gældende for et stort I, et lille L og et 1-tal, som også kan være vanskelige at se forskel på.